Hej og velkommen til jer alle sammen. Se, i dag der skal vi lave det look, jeg har på her. Igen, masser af farve. Det er en form for et smoky eye på en lidt anderledes måde, fordi at den er brudt midt på øjenlåget. Men ellers så er det med det mørke, der bliver lidt lysere udadtil, og så i de røde nuancer. Så jeg synes, det er røde farver på den fede måde, det her. Så hvis I har lyst til at se, hvordan at jeg har lavet det her look, så kig med. Og så vil jeg også lige nævne, bare for en god ordens skyld, at det her look, det var et look, som en af mine kollegaer havde på i går, da jeg var ude på besøg hos hende. Og blev så inspireret af det, og jeg var sådan lidt, det bliver jeg simpelthen nødt til at lave også det her. Så det er altså ikke mig, der har fundet på looket, det er en af mine fantastiske kollegaer. Så yes, vi ses. Nå, som I kan se, så har jeg allerede startet med mine øjenbryn. Jeg har blandet to farver. Den, der hedder Red Brick, som er sådan en murstensfarvet, som navnet nærmest siger, farve, at den er sådan lidt orange-rød. Og den, der hedder Handwritten, som er sådan en mere rødbrun farve. Blandet de to og puttet i øjenbrynene, fordi de skal passe til resten af det, der kommer på. Så det, jeg starter ud med, det er at tage min 224, og så tager jeg den farve heroppe, som hedder Coppering, og putter den ind i min globelinje. Så hopper jeg over og tager en sort liner, som hedder Feline, som er sådan en knaldsort, meget blød kolstreg, som er god at tone i. Lidt ligesom Smolder, men den her, den skulle faktisk være en lille smule mere blød. På mig personligt, der flytter den sig mere end Smolder gør, men det er fra person til person, alt efter hvor meget olie man har på sit øjenlåg. Jeg lægger lineren herude i kanten og inde i øjenkrogen, og lige sådan lidt nedenunder øjet. Sådan der. Og så tager jeg min 219 pensel, og så toner jeg det ud. Men koncentrerer farven til at ligge ude i hjørnet herude. Så jeg toner det op på øjenlåget, men undlader at putte noget lige på midten herovre. Så går jeg igen ind med min røde farve her, og tager først Red Brick op på min 217 pensel, og lægger den ovenpå her, hvor jeg har Feline. Og lige sådan ind i den inderste krog. Og også op på øjet. Sådan der. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager en lidt mindre pensel, en 213. Og så går jeg ind med Handwritten, som er den mørke brun-røde farve, der ligger hernede i bunden. Og gør hjørnerne endnu mørkere. Så jeg lægger det ovenpå herude igen. Og jeg havde Red Brick. Og lige sådan ind i den inderste øjenkrog.
min 224, som jeg brugte til coppering. Jeg startede med at lægge i globen, og så lige toner kanterne ud. Og endelig også huske lidt op under hjørnerne. For det ser lidt mere færdigt ud, så kan I lige tage den sorte liner her. Nu ændrede lyset, så der lige... Nå, så kan I lige tage den sorte liner en gang og lægge ind på den våde kant. Så I lige får dybden ind i øjet. Og så tager jeg lige min 227, min store tætte børste, og den farve, der hedder Brulé, som er sådan en creme, cremefarvet mat farve, og putter den op under mit øjenbryn og toner coppering ud, som ligger i kanten her. Det, der så skal ske nu, det er, min kollega, der har lavet det her, hun brugte en anden mineraløjenskygge, men jeg bruger den, der hedder Hold That Pose fra Glitter & Ice kollektionen, men altså ligesom en hver meget lys, shiny, hvid-rosa farve kan du bruge til det her. Så det jeg gør, det er, at jeg tager igen min 213 pensel, lige tørt den af på noget papir, så den ikke er mørk mere. Og så tager jeg min fixplus og sprayer på penslen, så den bliver fugtig. Og så tager jeg i hjørnet på min mineraløjenskygge her en masse farve på, og det sætter jeg af lige midt på øjenlåget. Så den får sådan, at det lyser op lige der, hvor pupillen ville have været, hvis man havde øjet åben. Så når du lukker, så er det hvide lige der, hvor din pupil ville have været. Jeg gør det samme lige hernede under. Så det følger øjet, ikke? Så er vi faktisk næsten færdige med øjnene. Der mangler selvfølgelig bare lige mascara. Og i det her tilfælde, der bruger jeg False Lash Extreme Black. Så det er den ekstra sorte af den lækre mascara her. Masser af mascara. Så skal vi have lidt på kinderne, og det henter jeg lige. Så igen her har jeg valgt at tage en sådan lidt murstensfarvet farve til at passe det sammen med øjenskyggen. Og den her blush, den hedder Hidden Treasure, og er vist nok fra Starseeker-kollektionen. Så den kan I ikke få fat i mere, men I kan sagtens gøre det, at I blander en lille smule af coppering øjenskyggen med en... med en lidt mere neutral eller sådan bronzing-agtig farve, sådan så I får lidt en mellemtone. Men husk at bruge meget, meget lidt, fordi det er altså nogle farver, der giver rigtig meget. Så jeg bruger min 168, som I kan se, så har jeg brugt den til min shading, så den er en lille smule beskidt. Og jeg dupper bare ned i et par gange, fordi som sagt, så giver det rigtig meget. Og så går jeg simpelthen ind og sætter det sådan lidt. Jeg kan godt lide det friske look, så jeg vil gerne have det sådan lidt fremme på kinderne. Sætter sådan lidt op på æblet af kinden, eller hvad man kalder det. Så jeg får den der friske glød herude. Jeg har sådan meget, som I kan se, store æblekinder. Så hvis ikke jeg putter noget farve på dem, så synes jeg, at det bare ligner sådan en kødklods. Og derfor så putter jeg altså noget farve på herude. Men bryder man sig ikke om det, kan man sagtens trække farven lidt mere tilbage. Kameraet fanger altså farverne lidt mere kraftigt, end de er. Og derfor
Jeg kan godt lide meget farve på kinderne, og det her heroppe på kameraet, der ser det ud, som om at det er rigtig voldsomt. Det er altså ikke så voldsomt, når jeg står og kigger i min spejl, så jeg tror bare, det er, hvordan skyggerne falder og sådan noget. Så det selvfølgelig putter I bare den mængde på, som I godt kan lide på kinderne. Kan jo sagtens nedtone øjenskyggen en lille smule, men jeg kan godt lide, der er ballade og der er farver på, som I nok allerede har opdaget. Til det her look, der synes jeg ikke, der skal være for meget på læberne, fordi der foregår rigtig meget heroppe. Og derfor så har jeg bare valgt at tage mig en sådan lidt gennemsigtig lipgloss. Sådan der. Og det var lukket for i dag. Jeg håber, I kan lide det. Og hvis I beslutter jer for at prøve det af, så må I meget, meget gerne enten tage billeder, eller lægge en kommentar nedenunder, eller lave et videorespons, eller hvad I nu har lyst til at vise mig det. Jeg vil altid gerne se, hvad det er, at I også laver derhjemme. Så ja, men vi ses og snakkes ved. Hej.